Goddag, godmorgen, goddag. Så prøver vi igen. Men vi er ikke for sent på vej ved døren. Vi har 45 minutter, til vi faktisk skal sidde i bussen og være klar til at køre. Så ja. Jeg håber lige, at jeg kan op og så få købt ind til noget aftensmad-agtigt eller andet. Jeg mangler stadigvæk lige at få taskerne ud i automobussen, og så jeg kører. Men foran, yeah. Så ingen stress den her gang. Og i går, det var lidt mærkeligt. Jeg tror, jeg filmede ikke morgenstarten, for der var jeg virkelig bagefter. Og så filmede jeg en lille smule også. Så vi kører på femte dagen, og det er fredag. Vi skal så suge med til afsted. Eller vi skal afsted igen. For sidste gang, og så har jeg ferie. Det går også den der div. Ja, det kan bare sådan. Ferie ser frem til det. Glæder mig til det. 14 er. Ja. Hvad skal jeg bruge dem på? Det ved jeg faktisk ikke. Jo, jeg ved, at jeg skal have min datter ned selvfølgelig. Det ved jeg. Det tror jeg så også, det er det. Det ved jeg faktisk ikke meget mere. Nej, der må vi tage den derfra. Lige landet, eller ikke lige landet, faktisk været over at hjælpe en kollega med at sætte bussen i stand. Fordi hun har skiftet bus fra i går, der var noget galt med ABS-bremsen, så det skal vi have fikset. Så der ikke går uheld og går hen og går galt, og der sker nogle ting, der ikke skal ske. Ting skal være i orden, når vi kører med mennesker, og det ved vi jo alle sammen godt. Og jo mere sikkert, jo bedre. Det gælder både for jer og for os. Min bus, den kommer forhåbentlig også snart, så jeg kan komme over og tjøre noget bus igen. Og der er delens varmt op i dag. Det er sidste dag, det er femte dag, vi kører på. Mund ikke, fordi jeg har set oppe på fodboldbanen, der sker ingenting heroppe i dag. Der er simpelthen så smadret varmt. Og jeg tror, at de fleste turneringer eller kampe er blevet spillet, eller så spiller de nok først en gang i aften, måske, når temperaturen er faldet en smule. Så det bliver lidt spændende at se, hvad der egentlig kommer til at ske. Men der er mange, der har taget til stranden, hører jeg. Der er mange busser, der har travlt af dem, der kører ud til fjordområderne. Jeg smider lige det her info ganske kort, og så ser vi, hvad der sker i løbet af dagen. Men jeg nåede det. Kom på arbejde alt der, og jeg nåede helt herop. Der er bus herovre i baggrunden. Yeah, så kan I se, jeg mener, hvad jeg siger. Og der kommer flot bil. Ja, det var en flot bil. Men når det er så sagt, så er der ikke mere at sige. Ja. Hvad fanden er det for nogle dogne hunde? Så kommer de det. De gule tøser, det er faktisk nogen, jeg kører. De hører til i Sindag. Og så er det tyske piger. Her til aften, der havde jeg en situation, som jeg egentlig ikke er særlig begejstret for, men det var der. Det lader sig til, at der er nogle drenge, som åbenbart ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt, så de maser sig ind igennem døren. Ja, der hisser jeg mig lidt op, fordi jeg har også en kort lund en gang imellem, og jeg tror det sidst på dagen, sidst på ugen, set en masse ansigt og fundet mig i mange ting. Og så lige det her maseri ind i døren. Nå, fint nok. Jeg hæver stemmen, og så falder der til ro. Så starter jeg bussen op, efter jeg har sagt det. Vi tager lige at opføre os pænt og slappe af og tale pænt til hinanden og så videre. Så går de ned bag i bussen og laver sådan en hel opmaksinering af bladmager nærmest. Det er piger, det er drenge, og så sidder de ned og pisker en stemning op, inden jeg overhovedet har lettet anker. Så de begyndte at stå og hamre og slå og hoppe og skrige og danse og skråle. Og det virker som om det er slagsang, det virker som om det er provokation. Jeg finder det meget provokerende. Nå. Jeg finder mig i det sådan cirka 30 sekunder, så gav jeg sgu ikke mere. Inden jeg overhovedet var kommet fra pladsen for at sikre mig, at hvis de skulle af, så var det saftsus med her, de skulle af. Fordi det der med at sætte med uden for byen, det kan der måske godt komme skrivelser omkring, men det er jo ikke nok at noget ved. Jeg bad dem om at opføre sig ordentligt. Jeg har sådan lidt... Første varsling, det er døren. Næste varsling, den kommer så nu. Tredje varsling, det er sådan set handling. Sådan er det. Så der vil de så røgne af, fordi jeg havde givet dem to for inden. Nå, situationen er sådan, at jeg bremser relativt hårdt, og der kommer ned fra, og det er fint, fordi så ved jeg, så har jeg deres opmærksomhed. Så rejser jeg mig op, og så går jeg ned til dem, og så siger jeg, hvad... Hvis vi har en misforståelse af, at vi skal opføre os ordentligt, og ved at splitte en spritny bus ad, så synes jeg, I skal stige af, og det skal I gøre nu, for der havde jeg åbent bagdøren. Så kunne de bare stige af. Nej, der var ikke nogen problemer. Nej, godt. Og jeg siger alt det her på engelsk, så det går pænt stærkt. Jeg finder mig ikke i alt, det gør jeg ikke. Jeg har haft god stemning herinde, men det dernede, det var ikke god stemning. Det var slet ikke positiv stemning. Det var en stemning, hvor man tænker, forbistret møgunger. Så stop det noget der, og så opfør ordentligt. Vent til I kommer af bussen, så kan I give den gas igen. Men lige nu, der er I under mit tag, så skal I dele mig opføre ordentligt. Som min far engang sagde. Hvis du ikke kan opføre ordentligt under mit tag, har du taget dine ting, så kan du pakke, så kan du skride. Det sagde min far engang. Nå ja, jeg var ikke klogere end som så, så jeg valgte jo bare at pakke mine ting og så skride. Fordi jeg mente, at jeg var urimeligt behandlet.
som teenager, der kan man godt være lidt besværlig. Det var en flok hernede også. Så sådan er det jo. De grinede fniser på vejen hjem og sådan noget der, og det er også okay, det skal der også være plads til. Og jeg havde fundet noget musik, som jeg så sad, men kunne ligesom berolige mig selv med. Og så var der godt humør igen på mig. Men man bliver bare lige sådan lidt... Jamen man bliver bare sådan lidt irritabel over, det gør man bare. Og det jeg er ked af, det jeg er træt af, for det gik ud over andre kunder. Eller gæster, besøgende. Og det var ikke meningen, og jeg sagde også undskyld til de stakkels piger, som havde ikke været involveret på nogen måde overhovedet i den her incidence, eller situation, eller former for optøj. Fordi der var stort set, det var sådan delt op i, faktisk, så kunne du egentlig sige, bagdøren, også kaldt midterdøren for nogen. Den delte ligesom bussen op i to. Så var der de søde og artige, de sad hernede foran, så var de meget umulige, de sad nede bagved. Men jeg er ked af, at jeg skulle hisse mig op over for dem. Men det var åbenbart det eneste, jeg fik dem til at falde ned, fordi de var godt nok ved at splitte bussen ad på hele håndsvaget. Den slags episoder har man så også som buschauffør. Og det er de negative. Det er de triste, det er de trælse. Men der har været så meget godt i den her ugens løb, så det har været helt fantastisk at være buschauffør, at være mig, at være festglad og være ja, lalleglad. Der har været så mange muligheder, der har været så rige omstændigheder, der gør, at det hele bare... Det har været okay at være mig, det har været godt at være mig, det har været fedt at være til stede. Og det har været fedt at køre bus her. Så hurra for Danekop, den sidste dag. Jeg har to ture mere. Og det er så udelukkende herinde fra centrum af, som så kører ud af. Så snart jeg har kørt ud og afleveret, så skal jeg vende tilbage, så skal jeg køre herind igen. Så har jeg en tur, der hedder 59. Og lige nu, det hedder den 23.00. Jeg skal være derovre 23.06. Så jeg tror bare, vi slutter det her klip lige her. Så jeg tror også, det vil være slutningen. Nej, jeg tager nok lige og resumere eller opsamler derhjemme, eller et eller andet den stil. Og ellers så er det bare... Tak til Danekop. Tak for i år. Det har været hyggeligt. Yeah. I don't know. Eller, jeg ved det ikke. Sådan YouTube, jeg er kommet hjem. Jeg har fået tøjet skiftet delvis. Her ser jeg lige den her på. I går, da jeg kom hjem, der sad der sådan en lille bipfugl unge ude foran min garagedør herovre. Og det var jeg jo lidt ked af, at jeg egentlig ikke havde taget handling på, men jeg vidste ikke, hvad jeg skulle stille op med den. For havde jeg gjort noget med den, så havde jeg været bange for, og det var det, jeg er allermest bange for, det er, at moren ikke vil acceptere den, fordi hun kunne dufte menneskefinger på fuglen, eller fugleungen. Så jeg turde ikke prøve at se, om jeg kunne proppe den op imellem. Nej, fordi det er sådan lidt mystisk sted, den faldt ud fra, synes jeg. Frøken Melissa Tusindfryd, hun har lige taget på en aftenvandring. Og så kom jeg til at tænke på den her lille bifugl fra i går. Den har jeg ikke reddet. Tænker nok, en hund kan det misse at komme og tage den. Jeg tænkte, hvis den er der i morgen tidlig, så ringer jeg til dyrens værn, eller hvad det nu hedder sådan noget. Og håber på, at de gider komme og gøre noget, eller i hvert fald assistere med at hjælpe den lille bifugl. Det er så ikke sket, fordi da jeg kom i morges, der var en pist væk. Så tænker jeg, så gør vi lige noget for Melissa Tusindfryd. Det bliver vi nødt til. Så jeg har taget en skål, fundet en skål, op i mit skab. Heroppe. Det skal I selvfølgelig også lige have lov at se. Åbent skabslån her. Nej, hvor spændende. Ja. Tag den her ud, og så har jeg taget en med til den der. Og fyldt den med vand fra min dejlige røde vandhane. Mm-hmm. Og hvordan ser den ud? Den ser sådan ud. But, den der. Der kommer vand ud. Tada! Så min Lise Tusindfryd er taget på sin aftenvandring. Og jeg har min skål med vand her til hende. Så håber jeg, hun finder den. Og finder den behagelig. Så nu sætter vi den her ned. Håber ikke, hun falder over den. Og så snubler og brækker benene eller sådan noget. Det står der. Og godt nok meget mørkt hernede. Det var ikke meningen. Jeg håber på, at det der op, det gav noget mere lys, men... Nu står den der. Hun bor inde i den der bog blade. Er det ikke helt vildt hyggeligt? Helt bog blade der. Ja, ni. Jeg sætter sådan en skål med vand der til hende. Og så kravler hun ind i det hul der. Lige der. Der kravler hun ind i den dynge blade her. Så jeg håber, hun er lidt tørstig, hun finder det vand. Så hun kan få lidt at drikke. Lad os runde den der af, der hedder Danekop. Der er åbenbart ved fyrværkeri, det vidste jeg slet ikke. Det var jeg ikke klar over. For jeg kan godt lide fyrværkeri. Så det er lidt en trist oplevelse at finde ud af, at der bliver skudt chubang op i himlen. Og Brian ikke altid at se det. Det synes jeg er lidt øv. Vi finder lige noget lys til os. Så Danekop er slut. Vil du finde mig, eller hvad? Tak. Så Danekop er slut. Jeg er færdig med at køre derop. Nu får jeg ferie. 2 uger. Det bliver nice. Der skal jeg spendere sammen med min datter. Og så skal jeg ned på... Det ved jeg egentlig ikke, hvad jeg skal sige. Er du færdig med at fedte rundt med det der? Jeg er snart færdig. Ja, så skal jeg lige hjælpe dig. Danekop er snart færdig, og det er jo lidt øv. Men det har været en fed uge. Der har været masser af gode oplevelser på den ene her i dag. Jeg tog en snak med min kollega på vejen hjem og kunne egentlig godt se, den forkerte handling, jeg har foretaget mig, og det er jeg godt klar over. Men igen, man giver en advarsel. Man forventer et eller andet sted, at de opfører sig ordentligt derefter. Det gør de så, ikke? Så har jeg sådan lidt, jeg har givet jer en advarsel. Tag nu og respekter den.
det vælger man at lade være med det, og så bliver jeg sgu, så bliver jeg galt, så bliver jeg irriteret. En advarsel, det er nok, så er der handling derefter. Normalt så plejer man at sige, advarsel og advarsel, så er det handling. Ja, det ville så også have været handling på den sidste, fordi der har der ikke været nogen valgmulighed, så er det bare ud af bussen. Men igen, nu er det der, vi er. Danekov slut, det var det. Det var 17.000 mennesker. Vi stod for 1.500 fragt fra båden sådan ud til deres bosted. Og ellers så har vi bare ligget og kørt rutefart, fuldstændig rutefart. Og det er så det, vi har gjort i en hel uge. Der er så stadigvæk lidt kørsel i morgen, men der skal jeg ikke være en del af det, for nu har jeg ferie. Næh, 2 uger. Gadosh. 2 uger. Ja, 2 uger. 2 uger. Inde på festen. Like. Gadosh. Ja. Nå, nok om det. Så det jeg ville her, det var bare at sige tusind tak, fordi du havde tid til at se med. Tusind tak, fordi du gad at kigge ind forbi. Og kom forbi igen en anden gang. Det skulle da aldeles ikke. Det skulle du ikke høre noget for. Lad os bare sige sådan. Kanonje. Så er Brian den, der er smuttet. See you, take care, cheers, adios amigos, bye bye. The Danish Brumbass, den danske Brumbass, over and out. Med så på. Og så. Vi skal tage noget batteri gjort klar, kan jeg se. Over and out. Jeg tror, at miljøet med det, det er min, der holder lige der bagved os. Langhøjre. Ej, det er ikke vores. Nej, det er vores. Man starter meget med at have fokus på kameraet. Og hvordan det ser ud. Kunne man ikke? Jeg tror egentlig godt, man kunne køre den der. Så kunne man... Deromkring, ikke? Man starter med at have styr på billedet. Så begynder man at have styr på lyd. Og nu så er det der med at huske at tænde for sit lydapparat, når det så er det behov for det. Det glemmer man så også. Lad os starte skidtet. Ja, så flot billede. Det er det altså. Nu står jeg lige og kigger på billedet her. Det her om bagved mig, det slører. Men på en pæn måde. Det får mig til at se dejligt sprød ud. Jeg aner ikke, hvad feeling jeg har gjort, der gør, at det ser sådan... delvis lækkert ud, faktisk. Nu kan den så heller ikke finde fokus. What the what? Ja. Lyden kommer nu. Så prøv lige det. Den der tekniske fejl, den vil vi gerne undgå. Yeah! Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du tog dig tiden til at se det her klip. Nej, det er en ormer. Mm-hmm. Så tak fordi du så med, jeg synes det var rart, det var lækkert. Danekop, fedt nok at være med, fedt nok at være en del af Danekop igen i år. For jeg var det også sidste år, der var jeg på den engelske kanal, der har jeg lige et klip derovre fra, som man eventuelt kunne tjekke, hvis man har lyst til at se mere Danekop. Og derudover, tak fordi du havde tid til at se med på min kanal, og tak fordi du følger mig. Tak fordi du kom herind forbi og hyggede dig med. Jeg ved det ikke. Så tusind tak, fordi du så med. Jeg synes, det var dejligt at være en del af Danekop. Det var dejligt at være en del af en større ting.